Ja, så kan jeg endnu en gang byde velkommen til DR's uendelige optagsprogram, mens vi venter på fødslen, hvor vi tager pulsen på danskernes holdning til den kongelige familieforøgelse. I studiet som altid, Bodil Kat, superroyalist fra BT, og vores langpikkede hulemand, Karl Marm Møller. Rigtig lang. Ja, og dagens emne er, skal den kommende lille prins eller prinsesse tage imod sponsorgaver fra danske firmaer i forbindelse med fødslen? Og hvad siger du, Bodil Kat? Ja, prinsesse Maj har sådan en dejlig stil med smukke kjoler og fine faste bryster, så jeg er sikker på, at hun nok skal forstå at sige nej tak på vejen af den lille nye prins eller prinsesse. Og så kæft, Kjeld, hold kæft, hold kæft. En konge skal sgu da ikke have gaver. Han skal være en kriger, der siger, jeg tager selv, hvad jeg vil bruge, og jeg gokker folk i nøden til det. Giv mig det! Men med stor pik. Ja, der er jeg helt enig. Hold kæft, Kjeld. Hvad vil have? Ja, jeg er fuldkommen enig i en konge. Han skal bare tage, hvad han vil have. Som Knud den Store, der herskede over England. Han har altid gjort mig lidt lun i trussen, og han havde garanteret også et ordentligt lem. Hvorfor skulle han ellers hedde sådan? Hvad fanden? Er du enig? Så skifter jeg sgu standpunkt. Jeg er en provo. Jeg er en provo. Med stor pik. Desværre, Kalmar, det er for sent. Bordet fanger. Du er enig med Bodil Kat i, at den kommende prins eller prinsesse ikke skal tage imod gaver, men derimod skal herske over England. Og have en stor pik. Pis! Tjenesten på B3. Bombay Rockers sidder og venter på jer. Så kom nu.